God aften og velkommen til 21. nyhederne. I dag har der været CO2-udslip i en bilfabrik i Moskva, Rusland. Der er mange folk, der er blevet ramt af den ulykke, men vi vender tilbage til den. I Libyen lige nu der er der oprør mod Gaddafi, og det vender vi selvfølgelig tilbage til lige om lidt. Og i Amerika, der har Barack Obama, præsidenten, han har sagt, at han vil gøre alt, hvad der står i hans magt, for at gøre den amerikanske dollar god igen. Det vil sige Amerikas økonomi op og køre igen. Så vender vi tilbage til Libyen, og vi advarer børn mod stærke billeder af Gaddafi. Ned til vores reporter i Libyen, Patrick. Vi befinder os i Libyen, i en forstad til Tripoli, og jeg står her med Ahmed Habib. How is it to be in a war against Gaddafi? It feels not good, but we have to do that because we want a new president, a better life. We have to kill him. But aren't you scared? I am scared, but I have to do it for my children, family, my wife, all the people in the Libya. Thank you very much, Ahmed. Yeah, but I will send a message to Gaddafi. Okay? Goodbye. I want to be ready. We will kill you. Tilbage til studiet. Tak for det, Patrick. Med os har vi nu en gæst i studiet. Det er Malte. Goddag, Malte. Goddag, tak fordi du må være. Tak. Du er jo professor i nordafrikanske og mellemøstlige kultur, er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Må studiet så ikke stille nogle spørgsmål? Jo, selvfølgelig. Skal vi lægge ud med, hvordan er situationen sådan i de lande, hvor diktaturen er ved at falde? Jamen altså, som man kan se på billederne på nettet og i fjernsyn her på DR1, Ja. så den er jo selvfølgelig ikke særlig god. Og folket de er simpelthen trætte af, altså, de vil jo gerne alle sammen have lov bestemt. De vil jo ikke have, at en mand, for eksempel Gaddafi, Mubarak, der var i Egypten, de vil jo ikke have, at der er en, de vil have demokrati. Ja, selvfølgelig. De vil være et moderne land. Ja. Yeah. Hvordan er sådan nogle diktatorer som for eksempel Gaddafi eller Mubarak som person egentlig? Altså, de er jo kloge mænd, de er jo intelligente, de er jo ikke dumme jo. Nej. Men samtidig, de er meget onde. Altså, det ved vi jo, for de dræber jo mennesker og stjæler penge. De er ondskabsfulde mennesker, men på en måde, de gør det ikke med vilje. Det er efter, i starten, der vil de jo gerne hjælpe deres folk, når de lige kommer til magten. De vil gøre godt for deres landsmænd. Men så, jo mere magt de opdager, at de har, så går det galt for dem. De bliver meget grådige til sidst. Ja. Hvorfor er det, at det lige er nu, i 2011, at folk begynder at gøre oprør mod diktatorer, i stedet for at have gjort det for eksempel 20 år tidligere? Eller det er jo, der er jo mange grunde. Altså, hvis det var 20 år tidligere, lad os sige, ja, dengang Gaddafi han blev, det er jo 42 år siden, mener jeg, så, altså, i starten, man tror jo på den nye mand, der skal lede landet, og han vil gøre gode ting. Og man er sådan, men så, når der går flere år, som vi snakker om før, han bliver meget magtsyg. Og så, de har brug for ham, de har jo ikke så meget selv, så de har brug for ham. Og så også noget med det nu, det er folk, nu, de er jo mere moderne, end de var dengang, de har andre interesser, og de vil godt leve et normalt liv, når de ser, hvordan andre mennesker lever. Så jeg tror det er derfor, at det er nu, at det skal ske. Selvfølgelig, ja. De ikke vil have diktatorer. Ja, okay. Men hvordan kan det være, at folk som for eksempel Nordkoreas diktator Kim Jong-il, han forbød hele Nordkorea at se en fodboldkamp? Ja, det er jo fordi, at han er skudt i hovedet, kan man sige. Det var en meget sjov historie, det var fordi, at da Portugal de spillede mod Nordkorea, hvor Portugal lige så tabte 7-1, der blev den ikke vist i Nordkorea, fordi at de tabte så stort, så derovre i Nordkorea, der troede de bare, de havde vundet VM. Det var det, de fortalte til folk, så de er jo fanget derovre jo. Det er jo ikke det samme, som det er andre steder. Så hele Nordkorea lever i en løgn? Det gør de jo faktisk, fordi
altså, han er syg i hovedet. Jeg læste lige et sted den anden dag, at han havde købt 200 Mercedes-Benz limousiner kun til sig selv, imens alle folk i landet, de sultede, og ja, det er jo ikke... Nej, det er slet ikke godt. Nej. Men hvordan kan folk finde på sådan noget? Hvad er det, der driver dem til at gøre sådan noget? Jeg vil mene, det var magten. Hvis du stiller op som præsident i et land, og du vinder valget med flest stemmer, og ja, du vinder valget jo, og så folk tror jo på dig til at starte med. Ligesom Hitler, han blev jo også valgt. Og han gjorde nogle gode ting i starten. Han lavede nye motorveje, fik folk i arbejde, fik folk til at tjene penge. Altså, deres penge var jo ikke særlig... De var lige gået konkurs dengang. Og så, ja, så de tror på dem i starten. Og så, når der går flere år, så går det galt. Hvordan kan vi så sikre os, at fremtidige personer, som for eksempel Barack Obama, ikke går hen og går i diktatorstolen? Fordi at nu, i USA, der er der ikke mange, der vil støtte Obama efter det, der lige er sket i Afrika og 2. verdenskrig. Der er ikke nogen, der... Diktator, jeg tror, det er en overstået fase i tilværelsen. Okay. Er der flere spørgsmål? Tak fordi du kom. Det var så lidt, Jacob. Vi ses. Så går vi tilbage til sporten. Du er jo professor i... God aften, og velkommen til 21. Og for helvede, Patrick, jeg var i gang! Nu. Vi befinder os i Libyen, i en forstad til Tripoli. Nu. De vil have lov til at bestemme. Fuck, man! Er du værd? Hvorfor kan vi ikke klare det her? Nu er det sidste shot, eller gør vi det 5 minutter rundt? Sluk det, forfra. Nej, bare blive ved derfra. Jeg er her.